Mit navn er Helle Breindal, og jeg arbejdede som koordinator for LAG Djursland i perioden 2014 til 2022. I den periode delte bestyrelsen over 14 millioner kroner ud til ca. 80 forskellige lokale projekter på Djursland. Siden har jeg tit tænkt på, om LAG-tilskuddet egentlig gjorde en forskel. Så en februardag i 2025 tog jeg en tur rundt på Djursland for at besøge projekter og spørge dem, om LAG rent faktisk har gjort en forskel. Vi er ude ved Torsøhøje, som er en del af Sankt Gertruds Sti. Der er en pilgrimsvandring her på Norddjurs i Fornæs Pastorat. LAGs tilskud har haft en enorm stor betydning for vores projekt. Det var det boost, der var med til at give os troen på, at vi godt kunne få det her til at lykkes. Altså, for os er det jo helt tydeligt, altså, at LAG har gjort en stor forskel her. Så vi har søgt LAG-midler til kølerum, til nyt gulv, til vægbeklædning. Altså, det var ligesom nogle store poster og nogle ting, vi ville have haft svært ved at nå i mål med, hvis ikke vi havde støtte fra LAG. Men vores projekt gik jo ud på at få etableret et glasværksted, hvor vi både kunne producere det glas, vi sælger til kunder, men også samtidig at så vidt som muligt støtte lokalt forankrede kunstnere. Så udgangspunktet, det var jo, det var et fritidsprojekt, og i dag her, der er vi et projekt, hvor der er 2,5 års værk. LAG-tilskuddet har betydet, at vi har kunne etablere en multisal i forbindelse med det store Molsværk. Vi har oplevet samarbejdet med den lokale LAG som meget en sparringsproces. Det har selvfølgelig været os, der skulle lave ansøgningen, men meget, meget, meget stor hjælp i forhold til at få skrevet de rigtige ting, læse skemaerne rigtigt osv. osv. Vi startede op med et hus, der var helt forfaldent. Og lige nu står vi med et hus, som har været igennem den 5. fase af renoveringen. Og det hele det startede med den første LAG-tilskud. Så synes du, LAG Djursland har gjort en forskel? LAG gør en utrolig forskel. Hvis ikke at LAG havde været der, de lokale aktionsgrupper, så havde landsbyer her på Djursland aldrig fået noget som helst. Jeg synes, LAG gør en forskel, fordi det er nogle penge, som gør rigtig meget gavn for landdistrikterne. Det sjoveste, det er faktisk at komme ud og se al den glæde, man gør, når projekterne er færdige, når man får lov at være med til en indlevelse og virkelig kan se, at det gør en forskel. LAG gør en kæmpe forskel. Ting kræver jo ofte penge. Og der er både pengene, men jo også den lokale koordinator kan være med til at løfte projektet. Jamen, det er jo altid spændende, når man skal søge et LAG-tilskud. Det er første gang, vi gjorde det. Vi havde hørt en masse historier om, at det var svært og besværligt. Det synes vi faktisk overhovedet ikke, det var. Om LAG gør en forskel, har gjort en kæmpe forskel for os. Mere behøver jeg faktisk ikke at sige. Men altså, jeg vil sige, at vi er blevet rigtig godt guidet hele vejen igennem det. Og det gjorde, at vi kunne drømme sådan noget større, end vi ellers ville have kunne tillade os på det tidspunkt. Jamen, det er jo fantastisk, når sådan en flok forskellige mennesker bliver samlet, og muligvis også med forskellige dagsordner. Men det, jeg synes, der har været det givende, det har jo været, at når vi har siddet med projekterne og ligesom skulle kigge på den, og ligesom komme til en afslutning på, hvordan det skulle gøres, så har det været helt fantastisk med de mennesker, jeg har været sammen med. Jeg er slet ikke i tvivl om, at LAG har gjort en kæmpe forskel, men når jeg ser alle de lokale, der kommer i hverdagen og gør brug og får undervisning deroppe, og jeg ser den arbejdsplads og de rammer, vi har fået, så har det været rigtig godt. Og vi var aldrig kommet i mål, hvis ikke at vi havde fået det der tilskud fra LAG.